problemer med at få tiden til at slå til i din undervisning, så vil Flip Classroom måske være en mulighed for dig. Flip Classroom er et koncept, som vender undervisningen lidt på hovedet, på den måde, at eleverne får dit oplæg. Det, der skal arbejdes med i den kommende time, det får de på en video derhjemme. Så de har egentlig hørt dig, eller set, hvad det er, der skal arbejdes med. Så når de møder ind næste dag, jamen, så har de mulighed for at gå direkte til sagen. Nogle af de fordele, der er ved Flip Classroom, er, at eleverne de har fået oplægget til timen på forhånd. Det vil sige, at deres forforståelse den er mega aktiveret, og de er ret godt i gang. Så meget i gang, at de kan gå i gang med det samme, med det videre arbejde. Så sidder der nogen, men jeg har ikke fået lavet mine lektier. Men i princippet kan du sådan set bare sætte dem til at se det, som de andre har lavet. Og så sætte de andre i gang, fordi det er ikke nødvendigt, du lige nødvendigvis er der. Fordelen er ved de her små videoklip er også, at de kan genbruges. Det vil sige, når du har det igen, jamen, så kan de bruges en gang til. Eleverne kan spole tilbage i forhold til, når de sidder og arbejder med tingene, men også i repetitionsøjemed. Der er selvfølgelig også nogle ulemper. Det er nogle meget korte oplæg, man kan holde. De tager tid at lave. Og kommunikationen er jo selvfølgelig en envejskommunikation. Så man måske er nødt til at tage det op næste dag, om der er spørgsmål. Der er mange måder at lave video på til undervisningen. Det kan være, at man speaker til sin PowerPoint direkte ind i sin PC'er. Eller man laver en film, hvor man står ved tavlen og underviser, som man egentlig ville have undervist, hvis klassen havde været der. Det kunne også være, at man bruger en skærmoptager. For eksempel, det kender vi noget af fra Oles vejledningsprogrammer. Man kunne også have en faglig samtale med en kollega, hvor man diskuterer omkring et emne, og sådan sætter flere forskellige fokuser på der. Smalltalker, eller noget animation, hvor man selv kan tegne. Ole hiver lige fat i mig. Vi kan også filme direkte ind på It's Learning, eller speake direkte ind på It's Learning, så der er også noget. Ganske kort, hvis man har lyst til at springe ud i det, så er der her 10 tips til flips. Man skal tale hurtigere, fordi du taler faktisk langsommere, end du tror på sådan et videoklip. Skriv gerne stikord, så du ved, hvad du vil sige, uden at skal læse det højt. Hold dig til et emne, og gentag ikke dig selv. Kom til sagen, fordi det her det må maks tage 5 minutter. Lad være med at tage om hele tiden. Og brug gerne noget kendt teknik, for at det ikke skal tage tid for dig. Videoen skal kunne bruges igen og igen, så lad være med at sige hej 6. A eller grundforløb SOSU. Fordi det skal gerne kunne bruges en gang til, også i andre situationer. Og så husk, du er ikke Steven Spielberg. Vil du vide mere, så har vi nede på biblioteket bogen Flip Learning. Og ellers så kan jeg anbefale, at I går ind på Anders' hjemmeside her. Der er rigtig mange vejledninger og idéer til forskellige videoformer, og hvordan man egentlig får det optaget. På YouTube kan I se eksempler på Anders' idébank, kan man sige, for der er alle de videoer, han har lavet. Der er lidt programmer i forhold til direkte speak, for eksempel til de der PowerPoints, og ellers er der apps og andre programmer, man kan bruge. Er du interesseret i at vide mere, så spol tilbage og læs, hvad der stod på det stykke papir, jeg havde sat op. Ellers kan jeg fortælle, at jeg også har brugt sådan nogle små videoer i forbindelse med nogle værksteder, hvor jeg skulle have eleverne rundt til, hvor de blandt andet skulle i fitness og introduceres til Borgs skala. Den havde jeg uploadet som en video nede i fitness, så der fik de den fortalt og fik opgaven stillet. Så på den måde kan man også bruge det. Så kunne jeg selv stå i et andet værksted og forklare og fortælle om nogle andre ting. Men god arbejdslyst.